Og velkommen tilbage. Jeg hedder Pia, og jeg er Palscrap. I dag har jeg simpelthen modtaget en pakke fra en, der hedder Nina, som følger mig både inde på min gruppe og inde på YouTube. Hun spurgte mig, om jeg ville have nogle af de her ruller her. Jeg skal lige prøve at tage en ud her. Så nogle her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan prøve lige at tage dem lidt ud her. Sådan her. Og jeg sagde, ja tak, jeg vil da gerne bede om et par stykker. Så hun har sendt mig 6 styks i alt. Men så stoppede hun jo så heller ikke her. Så har hun fundet sådan nogle her puder til mig. Nogle limpuder, jeg ved ikke helt, hvor de er fra. Teddy GMH, det står her. Jeg ved ikke, om jeg kan se det her. Jeg kender ikke det navn der, men det er en dobbeltklæb med tape, pude står i hvert fald. Og så er der en pose nede i. Jeg tager lige den op, og så lægger der lige et eller andet her nede i. Og så fjerner vi den her store kasse her. Tillykke med dit nye kort. Det er sådan en, man så kan putte sit rejsekort ned i. Det var da meget smart. Smart. Nu har jeg desværre ikke noget rejsekort, men jeg skal have lavet mig et faktisk. Så tusind tak. Og lad os så se, hvad hun har gemt hernede i. Øj, se lige nogle store nogle her. Til min Young Journals. Wow. Hva? Se lige her. Så kunne man jo godt halvere den her. Så har man lige et par sider her til en junk journal. Det kunne være sådan en her trekantet junk journal. Det kunne da være lidt sjovt. Det kunne være sjovt. Det tror jeg, jeg vil prøve. Ej, hvor er de fede. Så er det også rigtig store her også. Øj, altså. Hvor er de fede. Ej, og prøv at se her. Så hænger der sådan nogle små dutter ned her på. Det ser rigtig godt ud. Og små roser. Hvor er de flotte. Tusind tak, Nina. De er virkelig, virkelig flotte. Hvad har hun lagt her? Små servietter. Ej. Jeg tror sommer, hun har fulgt med, når jeg har lavet noget med servietter. Og sjovt nok, at det er noget med servietter, fordi vi skal faktisk lave noget med servietter. Og når du tager den her film her, så har vi lavet det med servietterne. Ej, her har hun selv lavet et eller andet med servietter her, kan jeg se. Det ser vildt, vildt godt ud. Ej, hvor godt. Tusind tak. Og så se her, hvad hun så har lavet her. Hun har simpelthen lavet noget papir her. Skal vi se det her. Noget linjeret, noget hun så har skåret over. Og det kan man jo bruge i sin junk journals også. Se der. Ej, hvor er det fedt. Og prøv lige at se noget papir her, hun så har lavet her. Super, super fedt. Ej, hvor er du god, Nina. Og så har hun lavet noget kaffepapir også. Se lige her, nogle fede mønstre. Det er sjovt, så er den lige på sådan dut. Ej, se her. Her der kan man se. Jeg ved ikke engang, om man kan se det ordentligt heroppe. Jeg tror, der har lavet en serviet eller et eller andet blonde noget her. For hold nu fast, det ser godt ud. Ej, prøv at se her. Wow. Du ved, jeg skulle skifte nogle af mine sider ud i min nye junk journal med dem her. Fordi de er da godt nok flotte. Eller så skal det måske... Ej, prøv at sætte de små hjerter, der bom her om bagen. Og her. Ej, hvor er du dygtig. Hold nu fast, det er måske dig, jeg skal bestille papir hos næste gang. Hold nu fast, det ser godt ud. Prøv lige til her. Man kan se blomsten inde i. Man kan se detaljerne, de små dutter og det hele her. Ej, hvor er det flot. Også her. Hold nu kæft. Ej, hvor er det flot lavet. Wow, så god er jeg ikke.
Nå, så har hun lavet en lille pose her. Med nogle gamle billeder. Jeg tror, de er... Er det dem fra Tim Holstad, eller hvad? Måske, måske ikke. Jeg holder nu fast i fede. Super fede. Ej. Man kan bare rigtig se, at det er et rigtigt billede, det her. Og hvordan det krakelerer inde i selve billedet her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Ah, det er så rigtig godt lavet, det her. Hold nu op. Wow. Virkelig, virkelig flotte hår. Havde vi ikke fået den engang? Nej. Hold nu op. Ej, prøv at se det her billede her. Det er virkelig, virkelig gammelt. Jeg ved, om datoen står på. Åh, der står noget bagpå. Man kan ikke rigtig se det her. Nej, man kan ikke rigtig se. Men man kan i hvert fald se, at det havde hængt inde på et album i hvert fald. Det var da tydeligt at se. København står der hernede. Lige her. København. Atelier Moderne. AM. Og Gustav Winter Lemvig. Så er det danske billeder. Frederik et eller andet. Gud, det har jeg slet ikke lagt mærke til på nogle af dem her. Apoteket i Roskilde. Okay. Ej, hvor er det sjovt at se. Og Emil Clausen. Også i København. Og F. Hansen. På Vesterbrogade. A. Bolsen. Gademar. Det var igen en Frederik. Og en Axel Jørgensen. Ej, hvor er de flotte. Jeg tror lige, jeg propper dem her ned igen. Det er i hvert fald meget gamle billeder, dem her. Det må jeg nok sige. Tusind, tusind tak, Rikke. Nej. Nina, undskyld. Og hvad har hun puttet ned her? Ej, små poser. Prøv lige at se her. Det er glossy bags. Glassy bags hedder det. Glassy bags. De er simpelthen bare så fede, og jeg har bare let og let og let efter dem. Og jeg har ikke kunne finde dem. Og hvad får jeg lige her? Glassy bags. Nej. Wow, de er bare fede. Tusind, tusind tak, Nina. Og nogle sjove nogle her. Glædelig jul. Ej, det kan jeg huske, da jeg var barn. Når det var, at man var til juletræsfest, så lå der appelsiner nede i, og en pakke af de der rosiner. Og lidt snold og godt. Ej, det kan jeg da huske, da jeg var barn af. De så sådan her ud. Og godt nytår på den anden side. Ej, jeg går helt lige i barndom. Og en soda. Den er også fed. Rigtig, rigtig fed. Og den er også i stå her. Wow. Vi skal ud og blande slik. Glædelig jul! Ej, hvor er de fede. Sindssygt fede. Jeg tror lige, jeg skal have dem ind i min... Min junk journal, jeg er i gang med, det er da lidt pudset, at jeg så er gået i gang med den, og så er dogne købet på dansk. Og så får jeg lige sådan nogle her fede ting her. Helt sikkert, de skal ind i. Tusind, tusind, tusind tak, Nina. Hvor er du så? Nøj, hvor er jeg glad for alt det her. Det er virkelig, virkelig flot. Hold nu fast. Det er flot alt sammen. Man kan godt se, at jeg skal have lavet min signatur om i hvert fald. Fordi jeg skal da have noget af det her ind i. Dem her glæder mig til at gå i lidt mere dybde med, hvad det er for nogen slags. Altså. Tusind tak for det hele, Nina. Det var super, super sødt af dig at tænke på mig.
med Junk Journal, det varmer mit lille hjerte. Mit store hjerte. Jeg har store hjerte. Puha. Ja. Tusind tak. Det var meningen, jeg skulle være nede efter det i går. Det var ankommet nede på vores postkontor, men jeg havde simpelthen ikke overskud til at gå uden for en dør i går. Så det blev i dag. Hvor er jeg glad for det. Det er så fedt alt sammen. Tusind tak. Endnu en gang. Også for rullerne og for tapen, eller de der dobbeltklæbende. Det er så fedt alt sammen. Og den her, den tænker jeg, vi skal prøve at lave et eller andet dekorativt med her. Og så putte på vores junk journal måske. Og så kan det være, at jeg skal ind og bestille mig et kort. Nå, men kan I nu alle sammen have en rigtig dejlig dag. Og tusind tak, Nina, for det hele. Det er så flot af dig. Og husk nu, pas på dig selv og pas på jer selv. Fordi der er ikke andre, der gør det. Så have en dejlig dag. Vi ses. Hej hej.